Velkommen. God lørdag eftermiddag. Klokken er 2:15. Jeg har lige en pause for det der spil. PC Building Simulator. Jeg vil uploade den del med dig 20 minutter tilbage. Jeg vil gå i gang med sådan en karriere mode, jeg startede forfra. Jeg var ellers nået til level 7. Jeg startede så det der IT Expansion gameplay her i formiddags, men det kræver altså, det er, man er leder af sådan et IT supporterkontor, og så kommer der alle mulige folk og alle mulige problemer med deres, der skal installeres og problemer og sådan noget. Det overgår altså ikke kl. 9-10 om morgenen, alle mulige computer med problemer og med alt muligt, man skal løse. Så jeg går tilbage til det der karriere. Jeg har kun spillet det der spil 3 gange, eller 3 dage. Så jeg kender det ikke sådan endnu. Jeg har lige spillet det der karriere mode op til sådan rimelig høj level, så jeg ved, hvad man skal og sådan noget. Så vil jeg spille det der IT Expansions gameplay bagefter. Fordi så kender jeg spillet. Yes, jeg har kun sovet 2 gange 6 timer til 2 dage. Det er altså ikke nok. Men det går et par dage. På dage går det altså det der, men hvor flere dage der går, sådan der, så mere træt bliver jeg jo. Og mere træt og ved siden af mig selv bliver. Men det er lørdag i dag, og ifølge min madplan, skal jeg have varm mad dag, ris med stegte løg og gulerød. Og så har jeg købt det der saltede tamari. Købt det her saltet økologisk tamari her, det smager til sådan noget saltet sojasauce, smager rigtig godt. Så min mor købte sådan en rejer her, men jeg bruger ikke mayonnaise mere, så jeg tænkte mig bare at bruge halvdelen af rejen i dag. Og så gemme den, kan vist godt være åben et par dage. Det har jeg så glemt. Yes. Åben 7 dage i køleskabet, jamen så det kan man godt, fordi der er 3 dage imellem. Jeg åbner nu, og så spiser resten om 3 dage. Vi har også en saftevand, der skal blandes. En af dem er saft. Nej, jeg har drukket sådan en kokio kakaomælk. Man skal lige skylle flasken, så den ikke løber ude i posen, gjorde den sidst. Skal lige åbne, men det kan ikke komme til nu, for en hel min vask skal af vasken. Jeg skal også lige have en pose til flaskerne, der er ikke plads til mere. Jeg skal lige lave en plastikpose med tomme flasker. Så vil jeg lige have en pause for det der spil, og så lige ordne. Der skal også på toilettet og sådan noget, så lige ordne de små ting her. Der kan være sådan 5 flasker i en pose. Så jeg skal faktisk have en pose mere, allerede 2 poser. Der står en derude. Der står en herude med 4 i. Så kan vi lige putte en mere i her. Det er min lommepenge til Netto, men nu køber jeg ikke chips mere og cola og sådan noget. Nå, sådan 10 flasker, det er jo så 30 kroner. Der er 30 kroner her, bare de 2 poser, det kan man altså godt. Man kan få sådan en pose chips, det er en stor under 10 kroner jo. Og en eskajol 12 kroner, så man kan godt gå ned og købe for 40 kroner nede i Lidl. Så er der 2 flasker mere her. Jeg kan også godt gå i gang med den tredje pose. Så jeg har ikke brugt nogen penge hele weekenden, så jeg venter på, at det bliver mandag, så min regning er blevet betalt. Yes, og så 2 mere der, går vi bare i gang med den tredje pose. Skal vi lige have skyllet den her.
Nej, jeg har pengene klar til mandag morgen. Min regning er mandag den 2. maj. Over 10.000 klar på min bankkonto. Men det er jo penge, der er brugt jo. Vi skal også overgå for det der NemID til MitID. Hvis der går noget galt med det, jamen, så mister jeg adgang til min netbank. Derfor bliver jeg nødt til at lige at gemme lidt. Bare på 1.000 på min lønkonto, så kan jeg det. Men jeg venter besked på min bank, hvornår jeg skal overgå. Altså, jeg kan ikke bare tage med. Det er min bank, der giver mig besked, hvis nu er det min tur til at overgå fra NemID til MitID. Så får man en frist. Og på kort er 30 dage eller sådan noget. Og hvis det ikke lykkes mig at få gjort det borgerservice, så mister jeg min adgang til min semester, så holder min NemID op med at virke. Så kan jeg ikke komme på min online bank. Min NemID skulle så virke. Man kan i hvert fald ikke komme på min online bank, min netbank. Min NemID virker så til skat, så måske også på det der borger. Med borger.dk med e-mail. Men man kan i hvert fald ikke komme så online mere på sin netbank. Nej, jeg ved ikke, hvordan jeg har det om et måned. Jeg kan også blive syg og så. Så derfor så holder jeg lidt tilbage nu, ekstra forsigtig nu. Men jeg køber heller ikke nogen tegnesager af noget som Lego eller noget som helst. Heller ikke opbevaringsboks i Jysk og sådan noget. Der er lavet mig i måned. Jeg har jo ikke engang startet nu. Startet først i morgen. Så der er jo langt måned, inden jeg får først penge 1. juni. Så stadig i april måned, at jeg får penge 1. juni til sommer. Om nærmest 30 dage eller sådan noget. Jeg vil lige vaske lidt op, så jeg kan komme til jer og lave mad og sådan. Hvis jeg bare kan videoen vaske op lørdag eftermiddag, jeg snakker. Hvis jeg bliver nødt til at lave sådan noget mærkeligt video, fordi der sker ikke rigtig noget i mit liv nu. Så har jeg det, mit gamerliv er også nødlagt, fordi jeg kan jo ikke spille nogen spil på den gamle computer rigtig. Ja, så med det der PC Building Simulator kan så godt lige køre, så det er jeg jo så glad for. Det kan jeg også sidde og spille på en rumskin. Eller til at blive træt af det. Altså, det er jo lige meget, jeg sidder 10 dage med det der spil, fordi jeg har... Så får jeg flere hundrede andre dage, jeg skal gennem også. Hvis man skal vaske den der kæmpe tud op, der er ikke mere popcorn tilbage. Nej, jeg kan ikke tabe mig, når jeg spiser en kæmpe portion popcorn og kakaomælk. Nej, jeg er så under 500 kalorier sådan en her. Så voksen kan vist få ca. 2.000 kalorier om dagen uden at holde uden at tabe sig. Det svarer til 4 sådan nogle kakaomælk, men jeg kan ikke tabe mig, når jeg spiser så meget, som jeg nu skal have, så holder jeg jo bare den 110 kilo nu. Så jeg skal ikke gå og veje 110 kilo. Jeg skal gerne ned under 90. Men lad mig lige først nogle gange forsøge at komme ned under 100, jo, så må det under 90 ligge længere frem mod fremtiden. Så hvis jeg ikke holder igen hver dag med mit mad hele tiden, jamen, så kommer jeg ikke til at tabe mig de næste mange måneder. Så det er altså ikke rart hver eneste dag i mange uger og måneder også at gå og være lidt småsulten og holde igen og sådan noget, men det bliver jeg nødt til at gøre.
Altså, men liv er, min økonomi og liv er alligevel ødelagt nu, så kan være lige meget, jamen så er det, får jeg bare det oven i også, så får jeg sådan lidt sult oven i også. Så jeg vil stå en bedre situation, og så kommer under 100 kilo. Altså, hvis jeg kommer under 100 kilo, så er jeg så tabt på nærmest 35 kilo, når jeg kommer ned på under 98. Fra 133 til 98, det er altså 35 kilo, det er så meget. Så det kunne jeg gøre allerede her til sommer eller efter, måske, det kunne jeg på, hvad jeg laver. Så ikke så spiser popcorn og kakaomælk hver dag om mad og så. Men nu spiser jeg så bare det der ris i aften med det der rejer og så. Jeg vejer mig jo først fredag den 27. maj, så der er jo lang tid til at veje mig. Hvis jeg bare tabber mig 1 kilo eller 2, det er også fint nok. Jeg kan ikke gå på vind og tabe mig 3-4-5 kilo hver måned. Altså, hvis jeg bare kunne tabe mig 2 kilo hver måned, ville det være super godt. Bare over 1 kilo hver måned. Men jeg kunne stadig have 110 kilo. Jeg skulle gerne tabe mig lidt mere, for det har taget for lang tid. Så det tager mig helt over at komme ned under 100 kilo. Hvis jeg kun taber mig 1 kilo om måneden, så er der altså, hvor længere tid der går, hvor større chance er der for, at jeg opgiver. Og begynder at overspise og gå i byen og drikke og sådan noget. Så det er bedre, jeg gør det sådan nogle måneder, mange måneder, hvor jeg jæter små sukker mig lige i et helt halvt års tid og sådan. Jeg skal lige vaske op, så jeg kan lave mad. Faktisk bruge den der gryde og til koge ris, som jeg står med her nede. Jeg skal bare koge lidt ris, og så skal jeg gulerødder og grøntsager. Og ja, så skal de der rejer jo ordentligt kolde, jo. Så det så godt være lige, jeg skal have puttet op på en tallerken og så ind i ovnen. Jeg kan ikke spise kolde rejer. Ved du hvad, jeg kan putte de der, når de der stege gulerødderne er nået til 20 minutter. Jeg kan tage tid at stege gulerødderne og så løgne på. Så når det er sådan stik, ved at være stik færdigt, så smider jeg selvfølgelig rejen oven i det hele, der er klar. Det vil jeg gøre. Når løgene er sådan ved at være stik færdigt, så smider jeg dem op på pandelig olie selvfølgelig. Det er det, vi gør. Salt og peber på. Og så karryris og så med det der. Saltet til mig, så det skal jo nok smage godt. Man kan også putte tun. Jeg skal lige have blandet saftevand. Men der er ikke mere popcorn tilbage lige nu, så skal jeg også lige huske, når jeg handler, så jeg skal ikke begynde at købe 10 kilo popcorn og sådan noget. Og når Lidl har tilbud på kakao med, jeg skal ikke begynde at slæbe 10 og sådan noget med hjem og købe 2-3-4 stykker, som jeg har gjort nu. Fordi det er svært at have sådan noget liggende, når man går og sulten hele tiden, jo. Jeg har en æske chokolade, jeg købte til min mor i hjemme. Sådan en after 8, der var lige ved at gå ind og hente den i går og spise den. Jeg ligger hernede købt, da jeg fik min YouTube-penge.
købte jeg sådan to hjemmekaffe for 110 kroner. Det er sikkert ikke særlig billigt. Det ligger deroppe, så jeg ved jo godt, når jeg har sådan noget. Jeg har købt sådan to her. To blå hjemme 110. Og sådan en After Eight chokolade her. Jeg ved jo godt, jeg har det liggende jo. Så jeg vil lige være at spise den der. I går om, så tog jeg den kakaomælk. Hvis der går for lang tid, inden min mor kommer, jamen så er der jo risiko for, at jeg spiser den her. Gå for lige den der. Yes, jeg ved ikke hvor meget, der er rimelig meget. Der er 426 kalorier i 100 gram. Der er 200 gram i, så sådan en er, der er 850 kalorier i sådan en her, 850. Det er næsten halvdelen, hvad en voksen, må spise 2.000 kalorier. Så det er derfor, man tager på i vægt så nemt. Lad os lige tørre op. Så nu kan jeg koge ris. Men lad os holde til min madplan. Lad os bare tage den der. Den her panden op, fordi du skal så jeg skal have det med. Yes, det vil tage et par minutter og lige tørre op. Man kan også bare stoppe videoen, jeg er sådan set færdig nu. Bland noget saft. Yes. Det ved jeg ikke, om vi lige kan nå at få med på video. Lad os bare holde videoen til en del. Yes, jeg vil lige blande det saft her, så skal jeg lige bruge 5 minutter mere for at gøre det færdigt her. 5-10 minutter. Så det gider ikke en del, det er rigeligt.